Goddag og velkommen til IBC Fredericia. Det er i dag den 3. marts, og mit navn er Jonas Banker, og jeg skal være jeres vært her i dag. Med mig i dag der har jeg Rasmus med sporten og Christine med vejret. Hvad har du til os i dag, Rasmus? Jeg har noget fantastisk golf fra USA. Fantastisk. Og hvad med dig, Christine? Hvad har du til os i dag? Jeg har 4 flotte uger forude. Det lyder rigtig godt. Her er dagens tophistorier. Fronterne trækkes op mellem Rusland og Kina og G7-landene efter at Rusland har sat tropper ind i Ukraine. Etisk råd ønsker debat om, hvorvidt unge piger selv skal kunne beslutte, om de vil have en abort. DSB har på troppe fordoblet overskud valgt at hæve billetpriserne. Verden holder vejret, imens konflikten i Ukraine spidser til. Eksperter frygter den største krise i det 21. århundrede. Efter telefonsamtaler mellem Kina og Rusland omkring situationen i Ukraine, meldte det russiske udenrigsministerium ud, at der er bred enighed om konflikten. Den russiske udenrigsminister Sergej Lavrov skal sandsynligvis mødes med FN's generalsekretær Ban Ki-moon mandag i forbindelse med et møde i FN's menneskerettighedsråd. Formålet med mødet er endnu uvist, men formodes at omhandle situationen i Ukraine. En amerikansk regeringstalsmand hævdede søndag aften, at russiske styrker har taget fuld kontrol over den ukrainske Krimhalvø, og at op mod 6.000 russiske styrker i øjeblikket befinder sig på halvøen. Uoverensstemmelserne har medført en voldsom reaktion fra G7-landene, der i fælles erklæring udtaler, at alle forberedelser til G8-topmødet de suspenderes. Vores næste indslag det handler om, at mange unge piger bliver gravide og får en abort, hvis forældrene giver lov til det. Etisk råd de stiller nu til debat om unge piger mellem 15 og 18 år, og om de skal have mulighed for selv at tage beslutninger om abort. Jeg står her i Odense Centrum sammen med Anne-Marie på 16 og Karoline på 17. Anne-Marie, hvis du gik hen og blev gravid, kunne du så godt finde på at få en abort, uden at spørge dine forældre til råds? Jeg vil aldrig fortælle mine forældre det. Jeg synes ikke, det er noget, de skal blande sig i. Det er mit valg, om jeg vil have en abort eller ej. Vidste du også godt, at forældrene skal være med til at tage den beslutning, eftersom du er mellem 15 og 18 år? Ja, det ved jeg godt, men jeg håber snart, det bliver lavet om, for jeg synes ikke, det er et valg, de skal indgå i. Okay, tak. Hvad siger du, Karoline? Jamen, jeg vil selvfølgelig fortælle mine forældre, at få støtte og opbakning fra dem af, så jeg ikke står med det alene. Tak. Hvis man nu også er gravid og er i den 12. uge, så er der flere og flere kvinder, der får en abort på grund af en lille skavank. Hvad siger I til dette? Altså, jeg vil klart have det fjernet med det samme. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at bringe uperfekte børn i den her verden. Okay, det er en meget hård mening, men det er fint. Ja, jeg vil nok beholde det, og så bare tage det, som det kommer. Tak. Tilbage til dig, Jonas. Tak for det. Det er endnu ikke vedtaget af formanden for Etisk Råd, Jakob Birkeler, om hvordan den situation skal takles. Vi bliver i Danmark. DSB fordobler overskud, men med stadig stigende billetpriser. Af selskabets årsrapport, der fremgår det et overskud på 386 millioner, hvilket er mere end fordoblet i forhold til 2012, hvor overskuddet var 115 millioner. Det har undret flere, da DSB samtidig valgte at hæve billetpriserne for i år, men ifølge DSB's økonomidirektør Stig Past er årsregnskaberne og billetpriserne to vidt forskellige ting. Ifølge loven der må DSB regulere priserne med 1,3% om året, og det valgte selskabet så at gøre. Årsagen til det fordoblede overskud er derimod en nedskæring af omkostninger på 262 millioner kroner mere i forhold til sidste år. På trods af det pæne resultat er selskabet dog stadig en gæld på 11,4 milliarder kroner. Og vi går videre med kulturen. Vi har i dag besøg af en af koreograferne fra Fredericia Teater, Gitte Trøjborg. Værsgo, Naja. Mange tak. Og velkommen til dig, Gitte. Du er her i dag for at fortælle lidt om Fredericia Teater, fordi de har rimelig stor succes lige nu. Nogen kalder det ligefrem det nye Broadway. Og vil du så fortælle om, hvordan det hele begyndte? Jamen, det begyndte jo med, at vi lavede Aladdin, en musical, som blev rigtig stor, som vi solgte videre til Operaen i København, fordi den blev så stor. Lige nu er Fredericia Teater aktuel med Mel Brooks gamle klassiker, der hedder Young Frankenstein. Og til sommer har vi Den lille havform. Ja, og hvad betyder det så for Danmarks kulturmæssige ry fremover? Det betyder, at vi i Danmark er blevet sat på kortet, og vi nu har noget, vi er rigtig stolte af at vise frem. Vi har fået vores musical-akademi sat frem i lyset, så der kommer mange fra udlandet og gerne vil uddanne sig her ved os. Vi er rigtig dygtige til at lave musicals, og det kan godt være grund til, at vi er blevet kaldt for landets musical-hovedstad. Mange tak skal du have. Og nu vil vi gå videre, dog ikke mod Broadway, men over til Rasmus med sporten. Tak, Naja. I weekenden var der mange bold i luften i sportens verden. I USA blev der afviklet den årlige golfturnering Honda Classic på BGA-turen, hvor der var 2 danske deltagere. Det endte med et 4-mandsomspil og med en lidt overraskende vinder. De 2 danskere havde blandede resultater. Torbjørn Olsen missede kottet i anden runde, og Thomas Bjørn var godt med, men sluttede med en lidt skuffende 46. plads efter en runde i plus 5 slag. Rory McIlroy, verdens nummer 8, førte ind til søndag med 2 slag ned til nummer 2, men efter en runde i plus 4 slag endte det med i et 4-mandsomspil.
Den unge golfkomet Russell Henley lavede birdie på første omsvingshul og endte med at vinde sin anden turnering på PGA-turen af en alder blot 24. På trods af sin del af anden plads rykker McIlroy op som verdensranglisten nummer 6, og i modsætning til sin kommende hustru, Caroline Wozniacki, som røg ned som nummer 12 på kvindernes verdensrangliste i tennis. Det var alt fra sporten. Nu over til Christine med gode nyheder om vejret. Ja, tak for det, Rasmus. Vejret i eftermiddag bliver tørt med nogen sol på de sydlige og vestlige egne, ellers gennemgående skydevejr. Temperatur mellem 5 og 8 grader i Syd- og Vestjylland, cirka op til 10 grader. Vinden bliver let til frisk fra øst og sydøst. I aften og i nat mere skyde, men i perioder også stadigvis klart vejr. Ud på natten tåge flere steder, især i de vestlige egne. Temperaturen ned mellem 0 til 3 grader og lokalt let frost. I de kommende 5 dage bliver det let skyet med rig mulighed for sol. Vinden bliver let til frisk fra øst og sydøst. Og så har vi 4 flotte uger til jer forude. Marts bliver en solrig og nedbørsfattig måned. De sydlige vinde bringer mild og tør luft med sig, og de 4 kommende uger ser ud til at blive solrige, relativt lune og nedbørsfattige. I den første uge af marts får vi dagstemperaturer mellem 5 og 12 grader, men i uge 10 og 11 falder temperaturen lidt, men det vil fortsat være forholdsvis lun for årstiden. I uge 12 skifter vejret dog retning, og strømningen af fugtig og mild luft fra vest vender tilbage til Danmark, og risikoen for nedbør stiger. Trods det er det en fin start på foråret i vente. Og så tilbage til dig, Jonas, med en yderst besønderlig historie, som omhandler højteknologiske æsler. I en æselpark i det nordlige Israel har man i mange år klædt turister på i traditionelle klæder og sendt dem på en ridetur igennem Galileas bakker. De senere år har der dog været et problem med et faldende besøgstal. Det er primært familier med småbørn, der dukker op. Direktøren har nu lavet et nyt tiltag for at tiltrække en unge generation. Alle æsler er nu blevet udstyret med wifi, så gæsterne hele tiden kan tjekke ind på internettet. Den første indtjekning, der blev lavet på Facebook, var fra en engelsk skoleelev, som skrev følgende: Cruiser mod Nazareth, Jesus style. Direktøren håber meget på, at det vil øge besøgstallet gevaldigt i kommende sæson. De højteknologiske æsler har nu været online i en uge og har fået meget positiv omtale i hele verden. Det var, hvad IBC Fredericia havde valgt at bringe til jer i dag, mandag den 3. marts. Mit navn er Jonas Banke, og se med igen i morgen middag, hvor vi sender igen. God dag.